Vi har jo set tilfælde, hvor der er vindmøller, der decideret vælter, som følge af, at man ikke har haft styr på de her boldforbindelser. Som regel, der ser vi sådan lidt af bagveje et kollaps om året. Jeg hedder Jesper Stockbæk. Jeg er maskinmester og arbejder som boldtjek-specialist her ved RD Test Systems. Jeg har lidt forskellige opgaver i den forbindelse, hvor jeg både er onshore og offshore, arbejder i laboratorier og arbejder på vores kontor. Den traditionelle måde at servicere bolde på, det er ved, at man gentager spændeprocessen. Og det er jo en manuel proces, og det kan sagtens være meget tunge udstyr, man har med at gøre der. Det vi gør, som er anderledes, det er, at vi måler på boldene. Og det er derfor noget, der er datadrevet. Man har et feedback, hvor det har man ikke på det andet. Der er det gjort eller ikke gjort. Det er det unikke ID, som nu er på den her bold. Hver individuel bold har en ID. Og det betyder, at når man så kommer som servicetekniker til en flanche, så skal man ikke forholde sig til, hvor man er, hvilken mølle, hvilken flanche, hvilken bold. Det håndterer systemet, når det er, at man scanner den tag, der sidder til lige nøjagtigt den bold. Det jeg ser lige nu, det er det ultralydseko, som der er på den her bold. Men når du har det datadreven, så kan du benytte den data til at ændre dine intervaller, og dermed have en direkte besparelse på, at man springer et besøg over, for eksempel. Hvis det er en offshore-mølle, så sparer man hele setup'et, som er et supportskib og mandskabet dertil, og mandskabet, som skal ud og på en mølle og op i en mølle og ind og efterspænde. Når jeg laver sådan en målkampagne, så bliver jeg jo fragtet ud på et skib, og jeg bliver fragtet ud på en mølle. Og når vi så kommer derud, så standser man møllen, for at vi kan udføre vores arbejde. Og derfor så er der et vist pres på, at vi kommer igennem vores målinger så hurtigt som muligt, sådan at vi kan komme af møllen igen, sådan at det hele kan komme op og køre. Så der er store krav til, at vi kan performe, når vi er ude på site. Derfor er det også vigtigt for os, at vi har en Toughbook, der kan performe, og den fungerer rigtig godt i det sammenhæng, vi har, og kan klare de krav, der er derude. Det er jo nogle gange både saltholdig luft, og det er en gang imellem vand, det er kulde og det er varme. Den kan klare, når vi er oppe i møllen, og at vi har beskidte fingre. Den kan klare, at den bliver håndteret hårdt en gang imellem. Vi har haft et enkelt eksempel, hvor et udstyr er blevet tabt en 3-4 meter. Toughbooken, den fejlede ingenting, men transportkassen, den døde. Vindindustrien har ligesom flere andre industrier en udfordring med at skaffe personale, og især i forbindelse med, at man ekspanderer antallet af vindmølleparker, så er der en udfordring i at finde kvalificeret arbejdskraft, der kan lave de her måleopgaver. Derfor er vores udstyr også rigtig konkurrencedygtigt, fordi at vi har lavet det på en måde, hvor det er nemt tilgængeligt, hvor det er et teknikerværktøj og ikke et specialistværktøj.